Jim Lyngvild, fordi han var ude, altså han var ude at poste et billede med halv mink, halv rev. Jim elsker mink. Han elsker mink. For eksempel den her. Ja, må jeg lige gå ned og... Hvis du kigger sådan faktisk hernede i højre hjørne, så kunne det jo faktisk godt ligne... Ja, det kunne faktisk lige der, jo. Ja, sådan en silverfox. Ja, en silverfox mink. Ja. Nå, dernede. Ja, den der... Ja, selvfølgelig. De kommer helt op fra Canada ja, et sted. Ja. Altså, to sekunder. Er det mink, det her? Nej, og det der... Hernede? Ja, nej, her tror jeg. Ja, men det kunne godt være mink. Han er også ude i habitatet. Ja. De gemmer sig jo i ja. Det er jo sådan nogle i træhuller og diger, og der hvis man ser på træet herovre ja. Til vores højre. Yes. Der er meget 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 den her nuance i morfamilien generelt. Ja. Hvis vi skal prøve at fokusere på hans kærlighed til mink. Ja. Hele den her sektion kan faktisk være fuld af mink. Ja. Jeg tror faktisk at jo, der er det mink. Der er mink. Der er mink. Der er mink. Hej nu. Okay. Har du set? Ja. Der har du kigget? Mink. Lige der. Der er mink dernede.